Hej, denne video viser, hvordan du kan ændre udseendet på et link, hvis du har skrevet i et indlæg på et af SharePointsene. Hvis du for eksempel har angivet webadressen woof.nu, trykker mellemrum eller enter, så registrerer den, at det er et link, men du vil måske gerne have det til at fremstå, som der bare står woof. Så kan du dobbeltklikke på linket, og så kan du gå ned og vælge vis som, klik i feltet og skrive, at den skal bare angive det som woof. Trykker du på fluebenet ud til højre, og så vil det bare stå som woof. Der er sådan et mindre end og større end tegn, men det forsvinder automatisk, når det er, at du sender indlægget. Jeg kan lige prøve at gøre det her. Sender indlægget, og så kan man se hernede af indlægget, og der står bare woof ganske almindeligt.